gys, gro, onde væsner og græskar. De her ting er for rigtig mange mennesker blevet en fast del af oktober måned, i takt med at Halloween er blevet mere populært herhjemme. Men hvad er Halloween? Og hvordan adskiller det sig egentlig fra den kristne tradition Allhelgensaften? Mit navn er Martin Harvey Christensen, og i den her podcast fra Historiekanalen forsøger vi at blive lidt klogere på Halloween og Allhelgensaften. Halloween, altså den tradition, vi i dag kalder for Halloween, har faktisk rødder helt tilbage til en fest fra førkristen tid, en keltisk fest mere specifikt, der kaldes for Samhain. Samhain var en lysfest, der markerede overgangen fra sommer til vinter, som man i blandt andet Irland i førkristen tid fejrede på natten til den 1. november. Her der samlede kelterne og deres præster druiderne sig for at tænde bål og ofre til deres guder, især solens gud Baal, da man mente, at det var på den her nat, at sløret mellem menneskenes og gudernes verden var tyndest. Det kan være, at jeg lige skulle tilføje, at når jeg snakker kelter, så tænker jeg på det her folk, som eller i virkeligheden en betegnelse, som dækker rigtig, rigtig mange folk, som befolkede de britiske øer og store dele af Frankrig i førkristen tid i Europa. Efter den her offringsfest, den havde fundet sted, eller offringsceremoni, blev der som regel holdt en kæmpestor fest af den lokale konge eller stormand eller høvding. Og den her fest, den kunne vare flere dage i træk. Det betød så også, at festen den nogen steder ikke blev afholdt hvert år, men hvert tredje eller hvert syvende år, da det var en kæmpestor begivenhed, der både var rigtig, rigtig dyr, og samtidig også krævede lang tids forberedelse at stable på benene. På Samhain-natten troede man også, at der lå mange onde og dæmoniske kræfter på lur i mørket udenfor. Hvilket muligvis er der, hvor traditionen med zombier, spøgelser, vampyrer og alle de her andre uhyggelige væsner, som er en del af vores Halloween i dag, kommer af. Traditionen med Samhain den ændrede sig dog et stykke tid efter, at kristendommen var blevet den dominerende religion i de tidligere keltiske områder. Fordi her der havde man nemlig allerede en anden fest, en anden tradition, som var Allehelgensaften. Allehelgensaften havde sådan set eksisteret i den katolske kirke siden 600-tallet, og aftenen gik blandt andet ud på at ære alle de helgener, som ofte blev glemt, da er navnet Allehelgensaften. Traditionen blev i lang tid afholdt om sommeren, men i år 835 så besluttede den daværende pave, Gregor den 4. lige pludselig, at datoen for Allehelgensaften skulle rykkes til natten til den 1. november. Dermed kom Allehelgensaften altså til at falde oven i den keltiske Samhainfest, og på den måde så fik han effektivt overskygget den her hedenske fest. Offringerne og festerne, som Samhain var kendt for, blev erstattet af sjælemesser og gudstjenester, og traditionen med at tænde lys for at vise dyret vej, den opstod. Og det er jo noget, som vi egentlig også selv gør i dag, selvom man måske ikke altid tænker over, at det er derfor, vi gør det. Vi gør det bare i form af græskarlamper. Udhuler de her græskar og putter lys ind i dem. Og der opstod faktisk også en anden tradition, en noget tidlig udgave af Trick or Treat, eller Stik og Ballade, som vi kalder det til fastelavn i Danmark. Men Trick or Treat den her gang var ikke for børn, det var for de fattige, som på Allehelgensaften gik fra dør til dør, og så tilbød de folk i alle de her huse at bede en bøn for deres afdøde venner eller familie, til gengæld for at de kunne få en sjælekage at spise. Og sjælekager, det er sådan nogle små, firkantede brød, som bages med koriander, som er sådan en slags rosiner. En af de engelske oversættelser af Allehelgensaften er All Hallows Eve. Den kristne tradition her, den kom til USA i 1800-tallet, sammen med de mange irske immigranter, som flyttede over på den anden side af vandet og flyttede til USA i stedet for Irland. Og den kom senere til at hedde Halloween. I 1990'erne begyndte traditionen så også at brede sig til danske hjem, blandet som følge af amerikanske tv-serier og film. Traditionen har jo tydeligvis ændrede sig rigtig, rigtig meget gennem tiden, gået fra Samhain til Allehelgensaften til noget helt tredje, som det er i dag. Og herhjemme der møder Halloween ret ofte den her kritik for at være for amerikansk og for overkommercialiseret. Og det er den muligvis også. Men alligevel så kan rigtig mange af de ting, som gør Halloween til hvad den er i dag, spores mange år tilbage i tiden, til længe før der overhovedet fandtes et USA. Så for at vende tilbage til spørgsmålet om, hvordan Halloween adskiller sig fra Allehelgensaften, så er der bestemt mange forskelle, men faktisk også en hel del ligheder. For eksempel det her med at tænde lys for de døde, som vi snakkede med om lige før. Det gør vi jo i dag med vores græskarlamper. Dengang der puttede man stearinlys i vinduerne, for at vise de døde vej til dødsriget eller helvede. Og trick or treat, som godt nok ikke længere gør sig fattige for at få mad, men i stedet er børn for at få slik. Og så hele det her forhold til gys og gro, som vi i dag kan se i form af uhyggelige kostymer og oppyntning og alle de her ting, hvor man under Samhain troede, at der rent faktisk lurede onde kræfter ude i mørket. Men uanset om du fejrer Halloween, Samhain eller Allehelgensaften,
så ønsker vi fra Historiekanalen dig i hvert fald en rigtig hyggelig og tryg aften, forhåbentlig uden for mange onde ånder. Den her podcast blev lavet af mig, Martin Harvey Christensen, og det gjorde den for Historiekanalen ved RUC.